Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der er det bare mig og Mathias, og vi skal nu finde vinderne af vores giveaway, mig og Nikolajs. Så ja, nu åbner vi bare, eller finder vi bare ud af det. Ja. Så trykker vi random pick winner. Er I klar? Vinderen er... Okay, vi skal nok lige kontakte dig. Vi finder en vinder mere. Vi finder en vinder mere. Okay, jeg skriver lige ind på den. Okay, sådan. Okay, ja, bare find en mere. Du har Oliver X-Trix, du har vundet i Minecraft accounts også. Så ja. Det var faktisk bare den her video. Tusind tak fordi I gad så med. Hej hej.